fra 1940 til 55, hvor de lavede så forfærdeligt meget pap herude, der købte de jo en stor dampmaskine, jeg tror det var på Vejle Dampmølle, og fik installeret her. Og så var det den, der trak på samme aksel, som turbinen hele tiden havde trukket på, nemlig en 40 meter lang aksel, som går hele vejen ned igennem fabrikken. Og oprindeligt blev alle de andre små og store maskiner i produktionslinjen jo trukket op fra denne hovedaksel. I dag er det sådan, at nogle af dem har deres egen lille elmotor, det er sådan lidt nemmere at have med at gøre.